Nu skal jeg prøve at lave sådan en, hvor man gør eller man en knæ, men så hopper man slet ikke. Og nu skal jeg lave et salto rundt på knæ, hvor jeg slet ikke hopper. Er jeg altså klar? Nu går den. Ja. Nu. 3, 2, 1, og nu. Ja, det var så ud. Og så laver en ny. Så må man bare gøre sådan her. 3, 2, 1, og nu. 3, 2, 1, og nu. 3, 2, 1, og nu. Og 3, 2, 1, og nu. 3, 2, 1, og nu. Og nu skal vi til en anden. Nu er det en anden. Det er også en sokker. Det er også sådan en her. 3. Så det var udehop. Ja, og sådan en her udehop. Ja, det var godt. Så laver vi lige forfra. Yeah. Så laver vi lige en til forfra. Ja. Det gør vi. Ja. Sådan her. Prøv bare til det. Nej, jeg kan ikke. Og ja. Ja, så laver vi sådan her. Ja, og så skal man sådan her. Woo, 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 woo. Må nu filme færdig?